No, okay. Okay. Hvorfor er du ikke over til den med Sole, der han lavede 20 point? Okay, så spørg mig lidt op, men så er det ja. Nå, det har du ikke vel. Jeg har læget og læget og læget. Jeg må ikke finde op. Nul. Ja, det gider ikke, at man. Ja, det var. Ja, det var. Så luk døren. Jeg er et godt eksempel for alle sammen. Ja, et godt eksempel. Okay. Den, der kom sidst ind, har jeg jo lukket. Jeg havde ikke lukket døren. Hvad var du med i den lille pige, ikke? Kan du ikke lukke døren? Du har pustet den godt i ja. Øvrigt. Du må relax. Du skulle bare se den her. Downloadet. Det nødder ikke, at du sender sådan noget fri på mail, om du ikke kan downloade. Omkring hvad? Hvorfor ikke? Hvad er det så, der er galt? Har du ikke en mail? Jo. Så kan du vel også se den? Den siger det. Det kan ikke være så galt. Har du set det? Ja, der kommer en tekst på min computer. Ja. Jeg kan ikke gemme det, og jeg kan ikke så det. Jeg kan ikke få downloadet det, men der er ikke nå. Der er et eller andet. Ved du ikke, hvad det er? Jamen er det de der vedhæftede filerne, ikke? Ja. En dock. Jamen så må du tage en af dem. Ja, det kan jeg godt få. Der må være et eller andet, hvad jeg markerer her. Jeg går jo præben, har vel også fået en der, så det kan være opstående. Det kunne du jo godt åbne. Ja, det er bare mit computer, det er nok noget større. Nå, men jeg tror ikke, det er derfor. Det gør jeg. Oh, tak, ærger. Tak, sådan et stykke her. Det sker nogle gange. Jeg er sådan der, man går og hakker til dem. Se, hvor han hakker med. Thank you.
Det kan man, det er tydeligt. Så der er altså for at se, at jeg skal... Det er knyttet mere ud til Pokekom. Nu er der ikke bare nede af hans, fordi den står i vejen. Hvad med den der så? Hvad? To. Jeg har bare stoppet. Det kalder jeg altså ikke stort foran det der. Nej, det siger jeg heller ikke. Jeg var bare stoppet i næsten, det var ikke noget sikkert. Det var bare en lille korrigering. Det er hårdt, det er hårdt. Jeg så lader med alt for langt. Thank you.
Men jeg havde en mage til, hvor den var lige så tæt på kontra. Nej, det er ikke engang rørt den der, selvfølgelig. En. Nej, ikke meget tur en. Hvad siger du, træner? Er det godt? Nu er det anden gang. Ja, det er også. Hvad gør jeg? Er det? Ej, jeg giver den. Hold skal være meget langt ud. Okay. Og har den hele hen i hjørnet. Det havde den. Surt og tæver. Det havde den også haft. Nej. Nej. Nå, det går nok fedt. Ja, du er surt. Den noterer jeg lige. Jeg var ved at tro, at jeg på 10 var ved at bruge film. Det kommer på film. Ja, den er på filmen. Så vi kan få den i skrive. Jeg tror, jeg lægger den på, på YouTube. Nej, I lader den i langsomt gengivelse. Ja, det er typisk, at de bliver på kort, når vi har spillet for meget på lange borde, Kenneth. Ja. Det er det. Det er fair nok. Ja, ja. Så mangler jeg stadig. 3-4 stykker eller hvad? Par stykker? Hey.
Nej, den kom ikke alligevel. Jeg tænkte, hvis den bare rører det røde lidt, så går det galt. Ja. Gjorde det sidst? Det er gentrængen, der farer ned af, ikke? Hold da op, hvor jeg stille under. Du er lige før ikke ramt fasen? Mhm. Men du skal også have en tøm skiver. Nej. Men ikke sådan tøm. Thank you.
kan der bare runde den. Brok, den trykker kappet. Hvorfor? Ja, ja. En harpepot. Hej. Hey. Der er en godt spil. Når man ved, der er et point. Ja. Jesus er stoppet med at gå på vand på det tidspunkt. Det skal de. Du er en vandflyver. Ja. Sådan var det ikke pladsen, det var der. Ja, masser af plads. Jeg kan bare sidde nede i hjørnet. Tak for det. Så kan det ikke fikke det. Du vil ikke have den der? Nej, ja. Den nægte sig, gjorde den ikke? Den nægte sig. Jeg plejer jo at tykke det, derfor jeg siger, at skubbe en gang, den knækker. Jeg plejer ikke at tage en liter af skubben. Kan du se?
sagtens. Kan du ikke spille bag rød? Bag rød? Her? Det er bare at gennemføre sted. Tag dem af. Det der var ikke akkurat. Nå. Vil du bruge den anden der op? Skal det ikke klart derfra? Ja, men det er blevet. Jamen, jeg ved ikke, hvad jeg skal spille med. Spil safe. Og spille en, hvor den skal udvikle. Og så spiller han sådan en fantastisk spil. Det er fordi, at mine fans på nettet, de kan se dig. Jeg skal lige have kameraet til at fokusere. Ja, så er det, man har brugt i det. Nu kommer en skolepas og brænder. Den kamp sad jeg så i går. Hold nu. Det var tjert. Den skulle have taget omkring 2, synes jeg. Nej, det er tempofejl. Det er sådan lige i røven. Ja, så er det en tempofejl. Nej, så er det den tredje flotte form. Hvis jeg lægger den der video op på nettet, så kan man så bare høre, hvor mange kommentarer der kommer til med prægen. Det går i baggrunden. Er vi på værtshuset? Nej, vi er helt for snart. Har du talt på alt det, Karl? Det er tredje. Ja. Du må notere 3. Jeg synes, det var mange flere, mand. Det var jo den der tid, du brugte på den første, jo. Det var ikke det, jeg troede. Det var det andet. Nej, han kan jo ikke noget. Så snart er han hjemme, så kan han ikke noget. Hvad er det? Hvad? Jeg svarer godt, hvordan gik det? Jeg tabte alle 3 kroner. Ja. Han var ikke meget værd. Hvad? Han var godt nok slat. Hvordan kunne det ske? Han var ødre, man kunne være slat med at se. Det gik så ud over pillet om tid. Ja, man hellere lader dig kunne om der, end over mig. Thank you.
vej. Der er pause. Frisk nok et spræng. Ja. Det er ikke. Det er godt at gå galt, Ja, jeg er nede til at sætte os ind der. Der er ikke lige oppe i bag. Det er også dig nu. Så er der valgfrit. Er du højre eller venstre? Fuld afdækning. Jo, retningen var der, men det var ikke meget. Og så er det. Det var lige før, at man var der, mand. Hey. Altså, så kan vi jo ikke bagved, der var ikke plads. Man ved jo aldrig med dig, at de er der, altså. Der er fru Eger.
bare sådan... Nej, han står ved. Ja, I er godt igen, Gille. Lige den vinkel har jeg lavet så stor alle tre gange. Jo. Det er balbe her, som er lige på den. Ja, det er prøv at få den der stille. To. Så bliver jeg nødt til at prøve igen. Næsten. Det var meget en ting, der. Jeg er bange, at jeg skal ud i første gang. Ja, jeg er bange for. Flik om bålet. Jeg venter på det af. Venter på far. Hvor flag er tål? Ikke. Men nu kan jeg ikke vente længere. Nu er det min tur. Ja, er der nogen der er flyttet? Hvad var der lige der? Nej, han har også blevet det igen. Nå, er den? Jeg er tilbage til fremtiden, som man siger. Efter sidste runde? Nej, det har været mange sæsoner. Eller mange sæsoner. Nej, det er sæsoner. Hvad er der for lidt mistrækken nu? Ja, det er mange årstider, hvor vi har valgt den. Arh, det er længe siden, jeg har været i. Jeg har spillet lang tid hver år i Viking. Ja. På et tidspunkt så det ikke så godt ud, men så kom jeg i slutten i gang. Så jeg har en 970 eller en så det er jeg skuffet. Det er godt. Thank you.
Det er skide gode, det er. Ja. Det er hjælp at have lidt billigere pause, kan du se? Du åbner for en varm. Ja, jeg drømmer det godt. Så dækker man fuldstændig af. Det er ikke, der kommer ind på mig. Nej, det er det. Snålsparker. Jeg kunne se, at Per Frederiksen havde ramt den der. Ja, jeg sad og så den der kamp, ikke også? Ja, men det har jeg talt over flere minutter. Han har ikke engang stået flere minutter, sagde de stået. Jeg synes, det video, det var på et tidspunkt, jeg tror, der var 6 minutter tilbage af kampen. Der skulle scores 13 point. Nå, jeg er da ikke. Men sådan, jo, det gjorde jeg så. Og så var der tid til at stoppe kameraet bag, så kom der op det. Det må være billigere. Det kan sgu da ikke. Det er da ikke træt at se en mand spille med en træ. Det er eneste lidt det. Det er måske derfor, du er træt. Tempoet er faldet.
for hånden på mig. Man kan også godt brænde med den hånd, altså. Nej, ikke så tit. Er det vildt, har han mistet gejsten, eller hvad? Nej, det er sådan lidt i perioder. Det er ikke så meget, som der er. Nej. Det er bare sådan med, at det er sådan perioder. Jeg synes faktisk, at jeg er gode til at hamle. Jamen, vi snakker også meget sammen, når vi har spurgt, at vi også kommer i dag. Men vi gør en rigtig hale for mig stedet på. Ja. Men der er fået meget hardt over lige nu. Så er det sidste. Det betyder, at i grove træk 128, så er jeg brændt ind. Så det betyder, at jeg har en hel lyd. Det er foran. Ja. Det er lidt for det. Stop for hele dit gule sol. Det er ikke så godt lige. Ja,
Det er der ikke høvet for min skyld. Du kan godt også spille en stille og roligt kvar. Ja. Det er du. Tak nok. Ja. Der er sgu ikke meget. For satan kælde. Ja. Jeg kan ikke holde den i viden. Det skal jeg sgu med at komme sig mod en fis. Ej, det kan jeg ikke. Jeg prøver. Det kan ikke lade være. Det kan ikke lade være. Ej, det kan ikke. Jeg skal jo ikke engang røre den næsten. To. Ej, det er også godt at komme i tønder. Fem minutter, Ivar. Så kan du bare pakke kæben ud. Jeg ved ikke. Målet på det. Ligger der nogle dumme mængder? Ja. Det er der, du gør. Hold da op. Nu har jeg bare taget et par letbeslutninger, og skulle køre den her rejlighed. Enten det, eller skal man dække af på den, så dækker jeg af. En åben aflægning. Det er jo slukset, kan jeg. Det er jo roligt, der er 11 endnu. Ja, der er 11 endnu. Tække, Lysiborg. Nej, det kunne ikke have været 2.000. Nå, det var endnu. Der er nok meget, der er meget. Der var der bud efter den. Den blev der ramt mange gange. Det gjorde ikke til det, ikke? Jeg tænkte, at det går nok bare en ramme af hovedet. Jeg skulle lige se, om den kunne blive lang. Det var lige meget, hvad for en der ramte stort set. Det var bare det brændte. Det var ikke, hvor den ikke måtte. Ja, hvor der var der en lille undskyld. Lille, han havde lært noget. Ja, så er det stille. Han havde lært noget. Lille undskyld. Okay. Første spørg. Hvor meget er det to? Det er lidt spørg. Åh.
Han skal lige have en sidste chance. Han kan jo lov at vinde endnu, jo. Ja, ja. Altså, jeg kan godt krydse. 3 gange 5. Jamen, jeg kan jo godt krydse, dog, ikke? Ikke fordi jeg gør det, men det kan man godt gøre. Jamen, ser ud til. Det skal trække en ned. Jeg har fundet af det, jeg skal. Jeg kan ikke vinde med, at jeg kan blive landsmester. Nej, du kan blive landsmester. Landmandsmester. Hvorfor ikke bare gå ind til EM? Ja, så skal jeg jo blive til EM til næste år. Skal vi lige videre spille af? Altså, det er, hvis du hører efter, hvad jeg siger, så kommer vi langt. Og så kommer vi ikke nogen vej. Så skulle vi ikke til EM. Det er EM for børn. Så du får ikke noget fra æren. Ej, det er ikke rigtig skævt. Ja. Og så der. Så bliver jeg sgu lidt så lort. Lidt bræt. Nej, det er også sådan for hårdt. Nej, det er det. Man kan vel trække ham ned under en snit, kan man ikke det? Jo, mig? Ja. Det gør du godt. Men bare ikke i dag. Ikke så længe nok. Så, lidt så godt. Zero. Åh, på tværs af bordet, må jeg se med dig. Okay, hvad hvis man ikke lader være med at slide? 50 i 43, Ivar. Nu skal du lige lave den, ikke? Det kunne ikke godt være, at det blev 44. Og du lukker ikke på den. Så rul. Er du sådan en dårlig menneske? Nej, jeg skal bare ikke gå ned. Jeg sover godt om natten. Ej, har du ikke tænkt på mig, om jeg sover godt om natten? Jo, det gør du. Ellers skal vi bruge på kameraet. Nu er det ikke til på tværs af bordet. Altså normalt kan det gå på biblioteket, men Du er heldig. What the du er heldig. Jeg synes, du skal tage en med Ivor. Så synes jeg, du skal... Hvad? Kronen til mig, for Er det tubber, eller hvad? Lystavler. Er det lystavler? Ja, med stor el. Stor el. Okay. Prøv lige. Det er vildt, så er det. Det er rigtig vildt, det er derfor. Den anden, det er at have med mesteren. Det er Meister. Lystavler. Ja, jeg er ikke gerne